Hej alle sammen, men og velkommen til denne her YouTube-kanal. Ja, det var virkelig fedt. Ja, vi står lige her om Minde. Hun er lige her. Hej. Ej, nu skiftede den lige. Sådan det. Men det vidste du godt, du skulle bare trykke her 2 gange. Så... Ja, det ved jeg godt. Nå, hvorfor har du ikke fortalt mig det? Det ved jeg ikke. Okay, klar. Kig ind i vinduet. Wow, det var sejt, ikke? Og så har det bare lige. Snak her. Og jeg er så bange. Den stopper endda, når vi kommer herned. Ja. Jeg forstår ikke, hvorfor jeg er så mærkelig på en YouTube-kanal. I må godt sige, hvis jeg har et mærkeligt grin. Det har. Nå, hej. Hej. Ej, den er ikke stoppet. Så stop den. Vent, vi skal lige lave en dramatisk. Vi ses. Tak for i dag, okay? Nej, men hvordan siger du bare tak for hvordan siger du farvel? Sig bare hej. Nej, vi ses. Husk at følge med på Snabelag Mynte 26. Hej, og husk at følge Mynte på Snabelag Mynte 2620. Husk at følge Mynte. Og husk at subscribe og abonnere og tryk på klokken. Det var virkelig mærkeligt sagt. Og det er virkelig godt, fordi så får I tomme leg, så kan vi ikke lide jer. Fordi så er I bare budbrød. Og vi sidder i vores dyt. Nå ja, vi sagde lige farvel jo. Vi skulle lige sige vores dramatisk farvel. Tak fordi I så med. Husk, nej. Og husk at følg Mynte på Snabelag Mynte 2620. Husk at abonnere. Husk at subscribe, like. Har du ikke sagt det? Og abonnere og tryk på klokken. Så bliver hun glad. Hvis I ikke gør det, så bliver hun kraftedet, mens du har smadret jer. Så finder vi jeres adresse. Hej.